Byen er i bevægelse. Der er kø ved købmanden. Der er liv i gaderne og god grund til at tage sig tid til at nyde udsigten. Her er skov og strand, uforstyrret natur og liv og leg i trækronerne. Herude bygger børnene huler og hygger sig under åben himmel. Den velfungerende friskole er et sundt og fagligt fællesskab, hvor små og store løfter hinanden. Det er sådan meget socialt liv. Det er meget børn kender hinanden på kryds og tværs, også fordi at skolen er aldersintegreret, det vil sige, de har venner, som både er yngre, men også ældre. Og det giver altså et eller andet nogle gode synergier. Fra Blans er der færge til Nordals, så det er nemt at pendle. Blans er en børnevenlig by. Alle kender næsten alle, og der er et aktivt forenings- og fritidsliv. Man er hinandens nærmeste, men med plads til at være sig selv. Der er højt til himlen og plads til store armbevægelser, men også til et langsomt liv og det nærvær, man ellers godt kan savne i en lidt for travl hverdag. Her hjælper vi hinanden og skaber rammerne for et liv, man kan mærke, at man lever. Altså, jeg har altid været rigtig fascineret af området her, fordi det er en fantastisk natur. Vi har meget, meget kort. Personligt har vi god afstand 1500 meter ned til vandet. Ballebro Færgekro, landsbylarvet og skolens støtteforening er omdrejningspunkt for oplevelser og aktiviteter. Og der er masser af mulighed for at skabe og dyrke interesser i fællesskab med byens andre borgere. Man føler sig hjemme i Blans, og man er heldig, hvis man er det. Det er nemt at være tilflytter, og man bliver hurtigt en del af det hele. Sammenholdet herude har også, synes jeg også var, hørte vi var rigtig godt. Ja, og vi er faktisk blevet overrasket over, hvor godt det faktisk var. Altså, hvor meget folk de bidrager, og hvor meget folk de hjælper. Jeg elsker at være her. Når nogen finder på noget, og det er der altid en, der gør, så bakker byen op. Der er god tilslutning til arrangementer, og byens skole har en aktiv støttegruppe, der er med til at skabe liv og virkelig glade dage. Her siger vi møgen, når vi kommer, og møgen, når vi går.